Når man sidder og laver sine materialesamlinger eller ekstrakter inde i Cleardocs, så skal der ofte sidehoved og sidefod på sin forside eller indholdsbetegnelse. Og for at gøre det nemmere for jer i jeres virksomhed eller organisation at strømline den her proces, så kan man altså oprette templates til de her ting. Og jeg vil her vise, hvordan I gør det. Så det første, I skal huske, det er selvfølgelig, at I skal være inde i Legal Binder-modulet. Og I så kan se heroppe, at når jeg holder musen over min sidehoved, jamen, så er der de her 5 felter, som jeg kan udfylde. Jeg udfylder lige med noget logo og noget tekst. Og når jeg så har gjort det, så vil jeg vise, hvordan I gemmer templaten. Jeg har nu puttet et logo ind og skrevet en lille smule tekst, og jeg kan gøre det samme hernede i min sidefod. Nu hvor jeg har skrevet både i sidehovedet og sidefod, så går jeg op her øverst. Og nu når jeg holder musen over ikonerne her, så har jeg den her, der hedder opret sidehoved og sidefodsskabelon. Når jeg trykker på den, så kan jeg navngive den. Jeg kan kalde den for standard forside for eksempel. Header footer. Og her, når jeg så gemmer den, så vil jeg gemme den for mig selv. Men for at lave en template, som I har delt på tværs af organisationen, så er det rigtig vigtigt, at jeg lige husker at klikke den her af. For når jeg så gemmer den, så vil skabelonen være tilgængelig for alle mine kollegaer, der sidder og arbejder i Cleardocs. Så nu når de åbner deres Cleardocs, og de trykker her, men så ligger den her altså til brug for dem alle sammen.